Det her har ligget om bag ved et skab. Inde i skabet har der været tøj. Noget legetøj. Nogle laner. Nogle sko. Og det her støv. Faldet ned om bag ved skabet og ligget der i flere år. Jeg ved, hvad det er, og hvor det kommer fra. Jeg ved, hvad fanden er det noget af mig, der ligger der? Er det noget af mine sko? Er noget huset her? Er jeg endelig faldet sammen med det her hus? Hvor kommer det fra? Består hele jorden af støv? Falder fra hinanden alle sammen lige så langsomt. Så ligger en skrue der, kan jeg se. Den støver sgu også. Hvis jeg var stor nok, så ville den være støv. Måske er der en lille bitte skrue ind imellem alt det støv der. Jeg ikke ved, at han skruer. Velkommen til Det Mindste TV. Det er hermed vores 9. program, og jeg sidder her sammen med Maja. Velkommen til. Jeg er glad for, at du vil komme. Tak. Og du kunne finde herned. Før vi lige går rigtig i gang, så vil jeg lige hurtigt gå igennem med jer programoversigten her, så vi er sikre på den totale transparens. Det foregår i de her 5 punkter. Vi har lige set en monolog, åbningsmonolog, som altid. Så lige nu er jeg i gang med velkomsten, og lige om lidt, så vil vi så gå i gang med interviewet med dig, Maja. Mm-hmm. Og når vi har snakket lidt sammen, så tænker jeg på, om du har lyst til at lave et lille skyggespil for os. Det har jeg i hvert fald. Og så vil vi sige, så vil vi sådan set sige farvel. Jeg tror, at den skal nok tage vores tid. Så ja, velkommen til dig, Maja. Tak fordi jeg måtte komme.
Hvordan var det at finde herned? Ja. Jamen, jeg havde fået en adresse, og så var det godt, man lige kunne ringe, fordi... Og ikke sådan lige helt nemt, men så jo, ringer jeg. Så skal jeg ringe hurtigt. Der er ikke nogen slinger i valsen på vejen hernede? Ikke nogen mærkelige oplevelser? Eller? Nej, faktisk desværre ikke nogen mærkelige oplevelser. Det kan jo ellers altid... Jo, der var lidt med det der med, at man ikke måtte ryge ud i gården. Ja, det faldt de ud af. Det gik jo ikke rigtigt over mig, men... Det havde vi ikke hørt om før. Det var en skræft politik. Ja. Det er også meget flot gård. Det er en meget flot gård, vi har hernede. Hernede i kælderen. Eller ovenover kælderen. Ja, men altså... Jeg ved jo ikke, jeg har ikke forberedt nogen spørgsmål til dig i dag. Nej. Så det kan være, at du måske har lyst til at tale lidt om det skyggespil, du skal lave, eller... Ja, det kan jeg godt. Altså, det er sådan... lidt det nyeste performance ting jeg arbejder på, det er skyggespil, og jeg har prøvet det lidt af derhjemme, og så falder det meget godt ind i nogle andre ting jeg har været i gang med længe, sådan noget med med deformitet og sammensmeltende virkeligheder og hvad kan jeg sige, sådan lidt mere psykedelisk tilgang til verden. Og det der med, om tingene er det, de ser ud til at være, eller måske er noget andet, eller også er noget andet. Og så tænker jeg sådan, ja, hvordan kan man lave den, sådan, det der skift og den illusion? Og det tænker jeg, så var det rimelig sådan enkelt. Jeg kan godt lide det der med sådan, at finde en eller anden måde, hvor man kan lave tingene på en lidt velkendt, enkelt måde. Eller enkelt måde, sådan noget man kender. Og så, som så kan vise noget, der er lidt større, eller lidt mere luftigt og mere subtilt. Ja. Okay. Så det er jo også meget den måde, jeg arbejder på. Så på den måde passer det godt ind i sådan. Og så har jeg taget nogle masker med. Som, ja, det kan jeg se hernede, de her masker her. Mm. Som jeg har brugt til nogle andre performances, som også har været udstillet og sådan noget. Ja. Dem bruger jeg tit, altså forskellige masker. Men det er jo også noget med det der med at... træde ind i forskellige karakterer og kunne forandre sig og køre med sådan en, ja, en foranderlighed, en opløsning og sådan et syn på verden. Jamen det lyder meget spændende, det håber jeg også, vi kommer til at se i aktion. Ja, jeg tænker, vi kunne lidt senere på hver på et tidspunkt. Måske. Ja, jamen det vil jeg måske meget gerne. Det kan også være, at Michael skal ind. Det kan også være, at Michael skal ind. Ja. Det er... Ja. Og det fungerer, nu siger du, at du vil opløse virkeligheden og sådan noget, men det fungerer for det meste, eller? Hvordan det der med at opløse med virkeligheden, det er jo mere det der med at vise det. Jeg synes egentlig, det fungerer meget godt i praksis for mig selv, fordi jeg synes hele tiden, at ja, sådan er det nok lidt at være mig, at jeg lever i sådan en lidt... opløst, ligesom hvis man blev ved med at være barn og lede i sådan en fantasiverden, så synes jeg bare, at der er hele tiden flere ting åbne, og så passer det jo rigtig godt at blive kunstner, hvis man har sådan et sind, kan man sige. Ja, det er klart. Så kan man jo udleve den side, uden hele tiden at skulle forklare sig for sin omverden alt for meget. Så det er så ærligt, når man sidder i et interview pludselig, ikke? Og så snakker man om det. Ikke? Men nu er det jo også mindet på det, kan man sige. Ikke? Hvis det mere minder sådan i en hverdag, hvor man har vedtaget, at der er noget, der gælder, og noget, der ikke gælder. Der er noget, der er virkeligt, der er noget, der er uvirkeligt. Det arbejder jeg ret meget med. Så hvis man nu... At de er adskilt sådan skarpt fra hinanden. Ja, så man ligesom skal sige sådan, om det her tæller ikke. Hvis man nu synes begge dele hele tiden, eller alle ting hele tiden tæller, så kan det jo være svært sådan at dele det op. Men det kan man jo, kan man sige, lære sig at gøre. Det er der mange, der har lært sig at gøre. Det er der nemlig rigtig mange, der har lært sig at gøre. Men det ved jeg ikke, om det går så godt for os hernede egentlig, at holde de to ting adskilt. Nej. Men det er der måske heller ikke noget galt i. Det er måske det, der også tiltalte mig ved jeres programmer, Martin. Selvfølgelig, ja. Jeg synes, det sådan virkede også som om, at der var lidt mere plads. Ja, det er jo lidt ironisk, siden at det er et meget lille sted, det kan man så sige. Vi er i. Det er ikke den fysiske plads, der Det er et lille rum. Nu kommer der også en lille vinkel ud på rummet.
Jeg skal lige spørge, hvad skete der med vores projekter der? Computeren crashede simpelthen. Nå. Ja. Men det er jo, det er jo som det plejer at være. Den kan komme igen. Jamen, jeg har lidt lyst til at måske grave lidt mere ned i det der, hvornår er det gået værst, eller hvor sådan, hvornår har du et eksempel fra noget, du har lavet, hvor det er gået dårligst? Altså, når jeg har lavet kunst, eller hvad? Kunst, eller ja, men det kan måske også være mere bredere end det. Ja, fordi jeg synes, når jeg laver kunst, så går det jo egentlig meget godt med det. Så bliver det jo accepteret, at... Okay, den måde at tænke på at være på. Ja. Nej, det er måske mere det der, hvis jeg sådan har prøvet lidt mere kræfter med at have sådan et lidt mere almindeligt arbejde, eller hvis man går tilbage til skole, der kunne det jo være lidt et problem, at man... At du lykkes måske ikke så meget med at holde det uvirkelige adskilt? Der kunne det måske være lidt svært at holde det helt, helt separeret. Et konkret eksempel. Så du oplever det heller, du oplever det ikke så meget den anden vej? Altså i kunsten, der får du lov til ligesom at være... Ja, det synes jeg ikke. Du bliver ikke for praktisk omkring din kunst nogle gange? Nej. Altså hvis man skal vente sådan? Jeg er ikke særlig praktisk omkring min kunst. Altså man kan sige, det kræver jo sådan en masse... Jeg laver både performances og installationer og andre rumlige værker. Altså der, man skal selvfølgelig være lidt praktisk for at sidde og bygge de her, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Man skal lige have noget koncentrationsevne og lidt tid på hænderne, ikke? Jo, så jo, man skal selvfølgelig være sådan lidt, lidt handy anlagt, men... Men det er jo klart, at du kan ikke lave så mange fejl, når du selv styrer... Nej, det er jo mig, der bestemmer det. Og du selv får lov til at definere det, ikke? Jo, og jeg bestemmer mig aldrig helt på forhånd. Altså, jeg har jo ikke helt bestemt mig, for eksempel, når jeg laver de her, sådan, hvordan de skal se ud. Det er jo også lidt derfor, det er meget... Det er måske også tricket her. Ja, og altså... hvis man holder det åbent, så er der ikke så mange fejltrin at lave. Altså, jeg har selvfølgelig et forlæg, men det er aldrig sådan... Altså, jeg er jo egentlig uddannet arkitekt, og det er måske også en af grundene til, at jeg ikke... kom til at arbejde som arkitekt, at jeg havde ikke lyst til at aflevere en eller anden helt, helt færdig bestemt tegning, som så bare skulle bygges af nogle andre eller bare. Men altså, jeg kan godt lide det der med selv at være med i hele processen hele tiden og hele tiden holde den åben, fordi at jeg synes tit, de der ting, der kommer ind sådan uventet, kan være rigtig gode for sådan en proces. Og at fejlene får lov til at blive der. Ja, eller de tilfældigheder, der sker. Eller, fordi jeg tænker egentlig ikke på det som fejl. Ej, det er selvfølgelig også sådan at sætte det på spidsen og kalde det det, ikke? Og kalde det dårligt og værst og fejl og sådan noget. Ja, det er sådan, prøver lidt at undgå, men det er rigtigt. Det er jo selvfølgelig nu. Det er jo det, jeg med vilje prøver at kalde det nu, ikke? For ligesom at se, om der er et eller andet. Men du virker som om, at du svarer meget godt for dig. Ja, altså jeg føler mig da rimelig sikker efterhånden i det, jeg laver. Og måske... Ja, så jeg tror også bare, at jeg sådan er lidt heldig at, på mange måder, at jeg sådan også bare er vokset op med, at man kunne gøre lige, hvad man ville på den måde. Så man, der var ikke noget, der ikke galt. Det er sådan, du er vokset op? Jeg er vokset op i sådan en kunstnerhjem med forældre, der begge to var kunstnere, og hvor man kunne lave lige så mange. Så det er ikke, der er du ikke blevet begrænset som sådan? Nej, slet ikke. Og heller ikke sådan... Jeg tror, jeg var hele min verdensomfattelse heller ikke blevet begrænset. Det var ikke sådan, om det er forkert, hvis du tror, det er det. Eller sådan. Der var ligesom altid... Så er der selvfølgelig andre ting. Det var aldrig perfekt, kan man sige. Men lige på det punkt, der har jeg haft sådan rimelig... Så kan det selvfølgelig være lidt skræmmende, det der med at møde verden. Men det er det jo for alle på en eller anden måde. Ikke? Det tror jeg, du er fuldstændig ret. Så det tænker jeg, der er det jo ikke. Det tror jeg, du er fuldstændig ret. Det burde være skræmmende for stort set alle, ikke? Jo. Så kan man bare have større eller mindre tilvænningstid. Men... Ja, jo. Eller... Og forskellige måder at håndtere det på, ikke? Beskytte sig selv på forskellige måder. Jo, det er også det, ikke? Jo. Altså sådan lidt vælge, om man vil så gå med til noget, man måske ikke rigtig synes, eller om man bare vil, eller man vil holde fast. Eller om... det er jo altid valg, og det bliver jo ved med at være. Der er nogle grænser, som man bygger op for sig selv, uanset om man har nogle hjemmefra, og man bygger, så laver man nogle selv. Så videre, ikke? Jo. Men jeg holder lidt øje med tiden, men jeg har også mistet mit slips. Åh, for så. Jeg forstår simpelthen ikke, hvor det er blevet af. Nej, det var lidt mærkeligt.
men jeg holder lige et halvt øje på tiden, ja. Og jeg tror faktisk, at det er ved at være meget, meget tid, tid, hvis, det, jamen, hvis du har lyst. Jamen, det har og du har mod på det. Ja. Jeg har herinde, jeg ved ikke, om du tager grebfrugt. Åh, oh, det er meget. Jeg ved ikke, om du så, jeg kan pille den her, jeg kan lige åbne den for dig, og så hvis du sætter op, måske. Ja. Så kan jeg gøre klar. Mm. Så det var jo lidt det jeg fik, lidt jeg fik eksperiment. Jeg fik mediteret lidt herovre i hjørnet med masken på. Hvordan er det at have masken på, Michael? Kan du, jeg ved ikke, om du kan række mikrofonen over til ham, hvis han vil. Ja. Så han har noget at sige, hvordan? Det er fint at have masken på. Den du klør, ikke, den du klør kan ikke helt se ud gennem den, måske. Nej, jeg skal bare lige holde den, så den ikke falder. Du har sådan lidt næsen ud gennem munden. Mm. Det går godt. Så længe jeg kan trække, der får det. Du må ikke dø på os. Altså, jeg håber, du kan. Ja, men altså, det var jo... Det er jo altid det, når det er sådan lidt... når det bliver lidt uplanlagt. Når man ikke helt har prøvet det af. Men så fandt jeg jo et... det blev jo lidt sådan en mellemting, måske. Imellem hvad? Ja, imellem at være det her rigtige skyggespil, og så imellem at være... At du bare står der bag helt, et, ja, helt et stykke stof, eller? Ja. Det synes jeg egentlig også er meget interessant, fordi jeg har også lige... Altså, og det lavede jeg mere, det blev til en film, og det var det, jeg gerne ville prøve at lave, hvor det så skulle være, kan man sige, i virkeligheden, eller sådan, uden at det var en film. Men ja. Altså, uden at det var klippet sammen, fordi jeg lavede sådan en, hvor der var i mange lag, nemlig hvor der var sådan, ligesom sådan en masse... hvor jeg selv var med flere gange, og flere andre med flere gange, så det hele tiden var sådan en masse på dig selv lag. I, ja. Okay, ja. Jamen, det kan hurtigt blive, når man lægger mange effekter og sådan noget, eller de der... Det var egentlig bare en masse, der var klippet sammen, så ja, okay. Det var mere transparent noget af det. Åh, ja, det selvfølgelig, ja. Sagt, sådan, det kan hurtigt blive meget, sådan meget at se på også. Ja, altså, det er jo... Så der skal man veje op med... Hvad tænker du med det, sådan rent, hvad kan man sige... konkret omkring at bruge mange effekter, eller? Jamen, det er egentlig... Kan det godt blive lidt for meget, eller? Jeg har ikke gjort det så meget. Jeg har ikke lavet så meget film, men det var sådan
fordi men det kunne også overføres til andre medier i virkeligheden. Ja, altså nej, men det er faktisk lidt et princip, jeg har også, altså normalt, at jeg bruger for eksempel, så bruger jeg ikke sådan noget laserskæring og sådan noget, så jeg kan ikke så godt lide at bruge alt for meget. Okay. Ja, så ligesom effekt eller... Så det er ligesom med maskerne her, meget sådan håndarbejde, ja, eller hvad mener du? Ja, sådan hvert stykke er skåret ud i hånden og målet. Jeg ved ikke, om vi måske lige efterhånden, ikke? Kunne lige sætte den her op. Så det kunne vi gøre. Så kunne vi være oven på metronomen. Så det, ja, det kan jeg meget godt lide, det der. Det kan jeg godt forstå, at det analoge. Det er specielt, hvis du arbejder med sådan noget uvirkelighed og sådan noget, ikke? Og så er der mindst noget, du har hænderne omkring eller et eller andet. Jo, fordi så bliver det sådan stillet op mod hinanden, så bliver det meget, altså, jeg kan også godt lide egentlig sådan nogle gange at efterligne sådan noget industri, altså hvor jeg laver sådan noget i sådan en masse moduler og elementer, der sådan er næsten ens, men så er det alle sammen nogle, jeg har lavet i hånden, så de er det ikke helt, men det får det der lidt industrielle, fordi jeg synes egentlig, det er meget godt til at indkapsle noget, der er meget flygtigt og meget flyvsk og svært at forstå, og sådan, så kan det være godt at tage noget, der er sådan super konkret. Og praktisk på den måde. Ja, så den kom vi. Det vil jeg være meget enig i. Det er meget godt. Så. Er det ikke som om, der kommer et eller andet mærkeligt ud der? Jo. Det er som om, den... Altså sådan... spyrer noget sort ud. Men det ligner lidt aske, ja. Men jeg synes, jeg har set det før. Jeg synes ikke, det er inde i den, heldigvis. Nej, jeg tror, de er helt fine. Jeg ved ikke, om det kommer fra mine fingre, eller hvad? Det er asken for de her cigaretter, du ikke måtte ud. Ja, der var et eller andet med... Jeg transformerer sig ud af dig. Det skyndte sig at gemme sig ind under mine fingre, eller et eller andet. Du er skræmt. Jeg har jo ikke talt så meget om... Men nu er du arkitekt jo. Mm-hmm. Fordi vi har ikke talt om så meget hernede i programmet. Har vi ikke snakket så meget om, hvad det er for en bygning, vi egentlig befinder os i? Og det gør vi måske også med... Med god grund. Det er ikke nødvendigvis alle, der behøver at vide, hvor det er, det foregår. Men nu så du bygningen på vejen herind. Jeg ved ikke, om du har lyst til at kunne give os lidt nogle arkitektoniske, hvad kan man sige, overvejelser omkring den bygning. Altså, det er jo en gammel bygning, det kan man jo nemt sige, ikke? Ja. Altså, jeg synes, det... Nu må du se, seerne har jo ikke set bygningen. Nej. Så det er også noget med at måske bare beskrive den lidt, eller... Altså, jeg synes, det er jo altid interessant det der med, at der, hvor man går ind ude fra gaden med facaden, er fuldstændig anderledes end det, der så er indeni. det er jo sådan meget hårdt, der er sådan sort glas, og sådan, når man går ind igennem, og hele den her glaspartier, så kommer man så ind i den her sådan lidt gamle gård med sådan atrium og et udtørret springvand og lidt sådan. Det kører om sommeren, kan jeg sige. Det er lukket for vinterperioden. Ja, okay, så det er et gammelt springvand. Ja. Meget flot med sådan et eller andet løvehoved. Og, ja. Det var ret fint. Ja, og så de her friser oppe langs. Og sådan, det var jo også ret. I hvert fald, som, altså, apropos det der med flere virkeligheder, der samme eksisterer, så er det her jo et meget godt billede på det. Ja. Som rent arkitektur. Men det var derfor, jeg startede med at blive så glad, da du talte om det. Ja. Som noget af det første, fordi det er også lidt noget... Vi godt kan være lidt glade for hernede, måske. Ja, så må man sætte ord hernede. Du sætter måske ord på noget, som vi ikke rigtig selv sætter ord på, ikke? Ja, men altså, fordi det synes jeg jo så også, når man så en dag kommer herned, og så det der hele, alt det der rørværk, jeg kan jo ret godt lide, det er jo også sådan et begreb i arkitektur, jeg synes er rigtig interessant, det her med ærlighed. At hele vejen får der bare lov at være alle de her rør, og sådan, altså, at der er ikke lavet sådan sænket lofter, og sådan, nu er det jo også en kælder, ikke? Men det kan jo. Jeg egentlig bare generelt ret godt lide, det der med, at man ligesom kan se funktionerne, og det kan jo være noget ret fint. Så skulle vi have et helt lag af sådan nogle loftplader og sådan noget. Ja, så ville det være meget lavt, og det ville man jo heller ikke gøre i en kælder tit, men jeg synes bare, der er noget ret noget dejligt ved det der, at man... At det står sådan lidt fremme, ikke? Jo. Det er jo lidt det samme. Det er jo lidt med det samme som bag dit klæde der, ikke? Ja. Det, jo, nu blev det jo faktisk lidt det. Her, vil du have det? Tak. Tror den er okay, altså. Så, men jeg modsiger jo selvfølgelig også lidt mig selv, ikke? Altså, fordi... Det kan man jo nemt rode sig ind i, ikke? Ja, men altså, det kan lyde, som om jeg gør. Det ved jeg egentlig ikke, om jeg siger gør. Men altså, sige sagt på den ene side, så kan jeg godt lide det her ærlighed, og det synes jeg jo egentlig også med at holde det der enkle, og at man kan se, hvad det er. Men så laver jeg så det her slør med, ikke?
Men altså, jo, så det kan vi jo på den ene side sige, er lidt selvmodsigende. På den anden side, så er det jo også men det synes jeg, du for får, at vise noget. Det får du jo lov til, kan man sige. Det får jeg, tak. Jeg tror ikke, at der er nogen, der kommer efter dig i den henseende. Det må de også bare gerne gøre, hvis det er. Jeg er altid frisk på en diskussion, og, ja. Og man skal jo aldrig stille sig sådan stejl på at have ret. Fordi det kan jo være, at man ikke har det næste uge alligevel. Så ja. Det er jo det fantastiske ved at leve, ikke? Jeg har aldrig ved, hvad det skal. Jeg synes, det er lidt trist. Det er muligvis sådan, som vi afslutter. Ja. Jeg sidder og holder lidt øje med tiden hernede. Ja. Og, så er det måske meget fint. Og jeg ved ikke, om du måske har lyst til at sige farvel og på gensyn til vores seere, eller... Ja, hov, jeg fik jo slet det plejer jeg faktisk ikke. Brugt med kridt, men... Nej, nu har vi ikke brugt kridt, men det kan være, du skal lave... Det kunne jeg jo lige gøre. Kunne du sige farvel med kridtet, måske? Jeg tænker lidt, om jeg skulle gøre det. Så ved jeg ikke, om vi kan få det med, eller... Så ved jeg ikke, om du selv... Så skal du måske skrive det på hovedet, faktisk. Det kan jeg altså gøre. Så... Skal vi lige tænke mig om. Er det ikke sådan her? Farvel, tak for i aften. Og så kan vi lige skrive her. Det mindste tv. At... Det var så. Det er... Hvad står der? Virkeligt. Det er virkeligt. Ja. Et virkeligt farvel. Virkeligt farvel, kan man sige. Farvel. På gensyn også jo. Vi håber i hvert fald at lave flere på Amager. Det er det. Men fra mig. Fra dig, ja. Det er dejligt. Ja. Det var super godt, at du ville komme. Det blev jo også gjort lidt meget, virkeligt ved at skrive det. Jeg er meget glad for, at du kom. Men jeg er glad for at være med. Og du var med til at berige vores program. Ja. Jeg tænker... med sådan en lille håndsbevægelse, så vil jeg sige farvel og på gensyn.